Få endelig styr på, hvordan du trin for trin sletter din Instagram-konto uden problemer. Når du åbner Instagram-appen, skal du klikke på dit profilbillede nedenfor. Derefter skal du gå til menuen øverst til højre, og derfra til indstillinger og privatliv. Derefter skal du få adgang til kontocentret heroppe. Inde i kontocentret, rul ned på skærmen og få adgang til personlige oplysninger. Nu på personlige oplysninger skal du klikke på kontoindstillinger og kontrol. Vælg deaktiverings- eller sletningsmuligheden. Klik derefter på den Instagram-profil, som du vil slette permanent. Nu vil du have 2 muligheder. Den første giver dig mulighed for midlertidigt at deaktivere Instagram på ubestemt tid. Han vil være skjult på det sociale netværk, og du kan få adgang til det igen ved blot at logge ind på din konto. Du kan også slette det permanent ved at markere det andet valg. Klik på fortsæt, besvar hvorfor du vil slette din Instagram-konto og klik på fortsæt. Efter at have indtastet din Instagram-adgangskode, vil din profil midlertidigt blive deaktiveret i 30 dage. Hvis du giver op på sletningen og vil vende tilbage til Instagram, skal du bare logge ind igen. Nu, efter 30 dage, hvis du ikke logger ind på din profil, vil den blive permanent slettet fra Instagram. Hvis videoen var nyttig, så kan du lige den skrive nedenfor, hvis jeg hjalp dig, og abonnere på kanalen for flere teknologitips og tutorials, du måske allerede har brug for, eller stadig kan have brug for. Vi ses næste gang.